Jeg hedder Michaela Østergaard Nielsen, og jeg er jazzmusiker og trommeslager, slagværker og kompositør. Det sjældent, når jeg spiller trommer, som om, at det er nogle ting dybere inde i, som ligesom i resonans, respons. Og det kendte jeg også første gang, jeg satte Borger med tromsæt. Det kendtes vældig. Jeg har spillet piano vældig længe, og var vældig, vældig for sygt at spille det. Men det var som om at sætte Borger med trommer. Der var nogle ting, der kendtes bare utroligt bra på et helt andet sæt. Så derfor så bytte jeg instrument og tænkte, det her det skal jeg holde på med i stedet. Jeg tykker, at det at improvisere har så mye at gøre med at være nærværende her nu. På noget sted, jeg kender, at der findes utrolig stor frihed i den sjælsang. Ja, når jeg øver, så improviserer jeg også helt frit. Det er jeg også. Men jeg øver på olika saker og ting, jeg har tænkt at øve på. Men også vældig mye af det her med at være her nu og have kontakt med instrumentet. Og til eksempel bare spille på min cymbal og have kontakt med stokken på cymbalet for at spille i det rum, som findes i det space, det lysner, som man har. Så jeg øver mig på at få kontakt med instrumentet i et større nærvær helt enkelt. Det øver jeg mye på også. Jeg hedder inspiration igennem flere sorger. Til eksempel mye det at lysne på lyd og på stilheden, på tystnad, som findes. Og på det sættet få komme lidt nærmere en sjælder på kreativt fløde på noget sæt. Og så er jeg også inspireret så klart mye andre musikere, hvad jeg hører, og olika genre. Det er klart mye fra jazzhistorien er jeg mye interesseret, så klart tromslager mye, men pianister og kompositører. Jeg lysner mye på klangen eller ligesom på soundet af lyd også, og så gilder jeg også, når så godt ting på noget sæt bryder mod en form, og det kan blive asymmetrisk, eller det alt sidder i en strikt form, men i alle fald får have et liv indenom en form også. Så det er vældig olika sorger, jeg bliver inspireret af. Det, jeg godt kunne tænke mig mere i fremtiden også at skrive, men ikke musik. Jeg har altid skrevet vældig, vældig mit musik, men jeg har ikke rigtigt haft. Jeg har haft lidt det olika projekt, hvor vi har spillet min musik, men jeg har faktisk inden for det næste år, skal jeg være mere seriøs med det og starte en gruppe, hvor vi spiller mere af min musik og ikke kun improviseret musik.